Du forsvinder. Folk spørger mig, hvor godt jeg kender min mand. Skolen er gået konkurs. He has a tumor in his brain. Hvad foregår der inde i hovedet på? Han er blevet et andet menneske. Hvis jeg er syg, så er jeg syg, men jeg kan ikke mærke til selv for helvede. Du skal pakke dine ting. Jeg forstår godt, hvis du vil straffe mig på en anden måde. Køb Du forsvinder og se den hjemme i dag.